kommet ud af busken. Og så skal vi hen og have en ring. Og det var faktisk lige herhen, vi var her den anden dag. Der var der en stor lysshow med vandfald og alt det der. Så ja. Der er vi lige kommet ud af dollehusene, og vi skal egentlig bare ned til teltet nu, og så tror jeg bare, at vi skal være ved pulet resten af dagen til. Vi skal også lige have handlet det sidste færdige. Vi finder ud af, hvad vi skal have. Ja, sådan her i vandmelonen og kuser kan man se over det hele nærmest. Og det er bare vandmelonen. Ja, og de lige er plukket på marken til mor. Så ja. Har vi været oppe og pakke, og så lige fået noget at spise. Nu går vi den sidste tur, inden vi skal hjem. Så ja. Vi venter egentlig bare på bussen, og så skal vi over have en is. Har vi lige fået lov til, så ja ja. Så ja ja, ja ja, ja ja, ja ja. Så vi ses. Og så nu er der pause, så vi skal lige bare strække benet lidt. Jeg tror ikke rigtig, vi skal have noget her, så ja. Mit dyr. Nå, men ja. Her er det her sted, så. Vi har lige tjekket ind der. Vi vil hjem. Så ja. Yeah. Så skal vi til at ind. Hvor var flyveren? Så derfor op på ørerne. Nej. Kutter i ørerne. Og ja. Så vi går ind som de nogle af de sidste, fordi at ja, vi skal sidde for os. Og vi får mad og brug. Halv 11. Nej. Er det kaldt 12? Nej, det er halv 11. Ja, mormor, er det ikke halv 11, vi skal flyve? 10.25. 10.25, ja, okay. Nej, ikke 10.25. 22.25. Det er 10 om morgenen. Halv 11, ja. Okay, det er bare lige langt snak. Ja. Men det viste det så køen. Til at dø. Nu er det lige så. Hej, hej. Hæften. Og der er mega koldt herhjemme i Danmark. Men nu er det sådan noget af det.
jeg har min mors spisebord. Nej, det er Frejas spisebord. Så jeg ser bare rigtig flot ud. Så jeg glæder mig til at sove i bilen. Klokken er hvad? Var det 12:15, han sagde? Så det var 12:15 om natten. Kom, mor. Ja. Det er 12:15 om natten. Så ja. Så er der to i den tid, ja. Så vi skal bare hjem under dynen. Ja, nu er vi kommet ind i bilen. Og så nu har vi fundet ud af, at vores højre forhjul er punkteret, så vi skal ringe efter nogen, så vi kan måske få vores reservehjul på, fordi vi har ikke nogen bundkamp, det er jo ikke godt, så ja, vi har en videotur på lige nu. Det er sådan en pisse tur. Så ja. Jeg er bare glad. Ja, det er bare mega noget.